Sådan der. Ja. Goddag. Goddag. Hej Simon. Og Mark. Nå, ja, hvad skal vi sige? Ja, Ja, jeg hedder Simon, og jeg hedder Mathias. og vi har lige lavet en ny kanal på YouTube, hvor at vi gør højst sandsynligt kun gaming-videoer ind. Nå. Nu strammer du den. Vi laver, nu skal jeg huske, hvad de hedder. Gameplay. Ja, gameplays. Let's play. Tutorials. Vlog. Måske edit. Nå, ja, og jeg ved ikke hvorfor, om der kommer så meget andet. Det tror jeg ikke. Nej, det gør der nok ikke. Nej. Nej. Nå, ja. Hvad er der ellers mere, vi kan snakke om? Nu at vi lægger højst sandsynligt nok en lille gaming-video op her lige om lidt, hvor vi spiller LOL. LOL. Ja. Eller så kommer den op i morgen. Eller sådan noget, det ved vi ikke, det finder vi ud af. Det finder vi ud af. Hvad hedder det? Hvad fanden var det mere, jeg skulle sige? Det var det, jeg skulle sige. Jeg kan bare ikke huske, hvad jeg skulle sige. Men der var det, jeg skulle sige. Hvad var det nu, det var? For helvede. Hvad fanden var det? Det var lige meget. Nej, det er ikke. Det er simpelthen bare så vigtigt. Hvad fanden var det var, Simon? Fanden skulle jeg vide det fra? Og nu skinner solen sagde. Jeg leger med sol. Det kan jeg også godt. Se, jeg kan bare lege med solen. Den hænger bare på min væg. Jeg kan også finde ud af at lege med en måne. Vil du se? Ej, jeg vil ikke se din måne. Ej, men vi ses. Ja. Hej. Er det godt, hej. Hej.